Nu har jeg været begge dele. Jeg har faktisk tidligere haft en fortid som administrerende direktør i en større virksomhed i rigtig mange år, og bygget min egen virksomhed op på siden af. Og det er da på sin vis, på mange måder er det ligedan, men alligevel er det jo ikke det samme, fordi som ejerleder, så er det din sjæl, du lægger i det på en anden måde, og du har også familien bragt ind i det. Det er en livsstil at have sin egen virksomhed. Det er ikke en livsstil at være administrerende direktør i et aktieselskab. Det er et job. Men det er en helt anden livsstil, du lægger i det, når du har din egen virksomhed. Det kan også være en gevinst, økonomisk gevinst. Det kan desværre også være det modsatte. Men altså, det er vildt spændende, skulle jeg helst sige, at have sin egen virksomhed og de udfordringer, der kommer i det.